Hvis jeg kan bede rytterne, der er ude på afdelingen, kan man kalde det, op og holde sig lidt i baggrunden, når man lige skriller rundt dernede, så til at plads jer op til præmieovervejelse. Vi skal starte med at se en fjerde plads. Og det er sådan, at Astrid Libe Skovgaard på Shadow har reddet til 37,9 strafpoeng. Og det betyder, at på denne hest er hun nummer 4. Hun har reddet til 29,9 i Super, 8,0, det vil sige 8 strafpoeng ude på springbanen, og så har hun reddet en fejlfri terrænstur. Så vi vil gerne se Astrid Libe Skovgaard i første omgang uden hest. Eller i hvert fald ikke på hest. Åh, du troede lige, du skulle være til hest også. Astrid, du stiller dig lige over ved siden af skamlen derovre, fordi du har fået en fjerde plads. Og ja. Så har vi jo en fantastisk præmiepige, var jeg lige ved at sige. Vi har fået ud på hestkamp. Godmand og udbord. Kommer du lige op bag? Og stort tillykke til Astrid. Så får du lige afviklet, indtil du kommer. Det er præmier sponsoreret af Tobaksladen, Fodersal, som ligger heroppe i Søborg, og så har vi også fået fra Gunner Country, som ligger i Helsing. Så stort tillykke til Astrid, lad os give en hånd. Og så må Astrid gerne liste af igen, fordi nu skal vi have tredjepladsen, og med 34,6 strafpoeng har vi Siv Kås på hesteklima Winter. Værsgo, kom nu, Siv. Siv har været 34,6 strafpoeng i Brasilien, og en fejlfri springbane og en fejlfri terrænbane. Siv, du må gerne komme herover på den side af rækken. Vi skal lige have en, der kan holde på. Der har vi en storesøster. Sådan. Så skal vi have op og stå på tredjepladsen herovre. Og som I kan se, har vi Bornholm godt repræsenteret ved dette mesterskab. Hvor nåede det her? Ja. Stort tillykke til Siv. Og Siv bliver lige stående, fordi så skal vi have nummer 2 herude. Og det er med 34,5 strafpoeng, altså 0,1 fra hinanden var I to. Det blev Luna Richter på Rolstedets Viola. Værsgo at komme ud. Og Luna har været til 34,5 strafpoeng på Brasura. Hun har været en fejlfri springbane og en fejlfri terrænbane, og vi har sådan Bornholm repræsenteret endnu en gang. Jeg synes, jeg fornemmer et tema. Du er den? Ja, så er det ikke så langt hjem, men vi løber med den. Det der skal du have, og gavekort, og du har jeg skal have. Og Luna får præmier fra Skomaren i Helsingør, og fra Aveve Foder. Her. Så putter vi skal have sådan en fællespille bagefter, så putter vi alle de der fine ærer. Begge rytter, både Luna og Siv, har modtaget ærestikkerne fra Aveve Foder. Og hun får også, Luna får også en præmie fra Bærebøl. Så skal vi have vinderen af DM 2018 for kategori 1, og det er Astrid Libe Skovgaard på Sarajko Fox.
kan det næsten ikke blive bedre. Man skal have mange hænder, når man er bodywalk. Ej, hvor er du sej! Flot klaret, Astrid. Vi skal have den der. Og den der. Og den der. Skal jeg beholde den her? Så, der er masser. Skal vi have Astrid? Alle de fine Astrid, nu skal vi have den. Astrid modtager Vash Balvene og en rideforbundskasket, for det har vi hørt, hun husker sig. Og pilut. Og så får hun selvfølgelig en flotte pokal og præmie også fra Færbær. Og selvom Astrid ikke har fladet på, så kan jeg jo bare afsløre, at der er rent bord til Bornholm i den klokke. Ja. Det er sådan, at Connemara-foreningen har lavet en vandrepokal, som har været i gang i mange, mange, mange år. Er det god med? Og den har været på Bornholm et par gange. Og det er jo dejligt at kunne give den tilbage. Og den skal du selvfølgelig også give. Tak. Ja, tak. Mens vi lige tager nogle billeder, så skal vi, jeg nævner lige, hvem vi også skal have op. Fordi vi skal have Rebecca Stenner-Rød, Anna-Sophie Lyngård-Sætre, Iben Theils, Siv Kostuella-Red og Line Bøs Sørensen. Og endelig Annika Andersen vil vi gerne have op og stå foran pigerne heroppe. Hvem mangler vi så? Vi mangler Anna-Sophie. Og ja, så tager vi dem, der er her. Fordi I har jo simpelthen også gennemført DM-klassen. Og for det skal I også have med. Det er fandme sejt bare at have gennemført mere ture, ikke? Det kan jeg godt sige. Har du også gennemført det? Og så havde vi faktisk også vores disciplinvinder. Er vi klar til det? Yes. Fordi det er jo sådan, at i Militav, det er jo triathlon, kan man sige, og der er tre discipliner, man skal igennem. Og i dressuren, der havde vi Astrid Bibelskov på Shadow, som blev nummer 1. Så hun skal lige have en rød sløjfe og en lille præmie. Jeg kan ikke få flere af de røde her. Og vi får nogle præmier, sponsoreret af Vild med Dyr, som ligger ude i Dronningmølle. Så har vi vinderen af springningen. Det blev med 0 fejl og tiden 59,40 sekunder. Siv Kås på hesteklippervinden. Og hun står på at overtage. Nu får vi mere. Vi sender den her, så Henrik og alle de verdenspræser, de kan se jer. Og den er selvfølgelig også sponsoreret af Vild med Dyr. Så kommer vi til dressuren, og der mangler jeg også en, der mangler af Sofie. Altså, vi skal have to nu, hun skal bare have en, hvor hun gennemfører det, så den kan vi lige nå at kaste efter, når hun kommer. Altså, hvis man ikke kan dressur, kan man ikke gennemføre, vel? Nej. Så tager vi den først. Det er gennemførelse. Og så var der selvfølgelig også en terrænvinder, og det var Anna-Sophie. Hun red i tiden 5 minutter og 47, og det var ret tæt på i dag. Så godt klar. Nu skal vi så have det der herrefunde. Så piger, I må lige lægge det, I ikke vil have i hænderne. Og så skal I op på jeres flotte pande. Og når I er klar, så skal vi have en æresrunde. Og det betyder, at jer, der trisser rundt derude, I må gerne pakke jer ud til siden. Og jeg fik det. Thank you.
Nu skal jeg til at skrive tilbage igen. Masse fantastiske præmier. Der kan man købe et lod for 25 kroner. Man kan købe fire lod for 100 kroner. Og det er altså nogle fede ting, man kan vinde. Så gå lige op på bilen og få et lod. Sidste år var der en, der løb af med en computer. Så det er godt svaret. Det glæder jeg mig. Så er det bare lige rundt. Lidt mudret.